kunne tale sådan, og i dag så, eller velkommen til nye. I dag så sidder jeg sgu inde på grønlægekræft igen. Ja, altså for første gang. Først og fremmest så vil jeg gerne lige høre, om vi har nogle forslag til hvad vores, jeg lige går hen til mig. Hvad var sket, om hun kan høre? Er de, what? Nej, rib. Hvad så ingen ris om med det? Rib. Rest in peace, gris. Nå, men ja, hvad gris, den her gris skal den hedde? Nå ja, okay, men og så også en anden ting der, hvad vi kunne lave videoerne. Det er vil være godt derfor. Altså, det kunne være, at vi skulle prøve at bryde ud. Jeg ved ikke. Du må gerne smide et like, hvis jeg gerne vil have, at vi skal bryde ud. Og subscribe også. Ja, det er jo nok det samme, men ja, men han er vigtig, han er faktisk en meget god del, når vi skal bryde højt. Så ja, den første ting på det er, altså der er ikke en forbrydelse lige nu, men det kommer der nok til at være. Som I kan se på mine penge herovre, så er jeg også rimelig rig. Men jeg har jo der forbrydersælgere, og de er fucking lækre. Ja, okay, det der, det men det har jeg så forbrydersælgere med, og de er fucking store. Altså jeg tror, at der er ikke om de større min pizza, det må jeg gerne lige skrive noget i kommentarerne. Og ja, jeg kan ikke lige tage kit forbryder lige nu, fordi jeg allerede har taget det en gang i dag, så må jeg kun tage det hver videotime. Men jeg ved sgu ikke alt, hvad jeg skal lave video. Ja, jo, vi kunne prøve at klare den der kur, eller fanden, så fejler jeg jo. Amen. Giv et like for min nogen, der burde tage. Giv et like for de nogen, der burde skal tage. Ja, når jeg er klar på kuren, så spyrer jeg den her video. Satan, altså. Men det må ikke skrive. Men ja, en ting jeg gerne vil spørge om, det er, hvad synes I, der er kedeligt i skolen? Det vil jeg egentlig mega gerne vide. Det kunne egentlig være meget sjovt. Men ja, tak for at I så med.